Goddag og velkommen til det dynamiske geometriprogram GeoGebra, hvor jeg vil vise, hvordan man kan lave og fremvise Vivianis sætning, som omhandler afstanden af normalerne i en ligesidet trekant til et fælles punkt og sammenhæng mellem dem og højden i denne vilkårlige trekant. Vi starter med at tegne den ligesidede trekant, som vi bruger det regulære polygonværktøj til. Og vi så afsætter 3 punkter efterhånden. Det er den mindste polygon, det er en trekant. Således. Så rykker jeg den lige ned her. Sådan der. Det næste vi så skal gøre, det er at afsætte et punkt inde i trekanten. Et punkt D der. Og så skal vi så forbinde det punkt med normalerne i det ligesidede trekant. Og der vælger jeg så værktøjet vinkelret linje. Og starter fra punktet D ud til den ene side her, den ene kant. Der. Og det samme gør jeg med de to andre kanter, så vi får normalerne, som jo er en vinkelret linje fra en kant på en linje. Således. Og de skærer alle sammen i samme punkt, fordi vi har defineret det dertil. Så for at komme videre og kigge på selve normalerne, i stedet for at have de her vinkelrette linjer, så indtegner vi, så starter vi med at sætte 3 skæringspunkter mellem linjerne og siderne, for at definere dem der, og der, og der. Så indtegner vi et linjestykke mellem de to punkter på hver af de 3 linjer. E til D, F til D, og G til D. Således. For at tydeliggøre det her, så vælger vi så at fjerne de vinkelrette linjer. Og så ser vi så, at vi får de linjestykker, vi lige har tegnet frem. Således. Og så, fordi det handler om summen af de 3 linjestykker, som vi får navnene frem på her. Det er så G, H og I, skulle det meget gerne være. Således, det er det også. Så kan man i det her GeoGebra kan man så skrive små, der kalder man det algoritmer eller sammenhænge, metoder. Så vi siger, for at få summen frem, så siger vi G plus H plus I. Og så ude i venstre side i vores algebra-vindue kan vi så se, at der kommer en, der hedder J. Den omkalder vi så, fordi J er så summen, kalder vi så for sum. Det er summen af de her 3 normaler til det fælles punkt D. For at vise, at den skulle meget gerne forblive uændret, når vi rykker i punktet, gør vi lidt det. Ja, således. Og så er det så det handler om, at summen af den skulle så være lig med en af højderne i trekanten, og eftersom at højden i en ligesidet trekant er ens, tegner vi bare en vilkårlig højde her. Således. Den afgrænser vi også mellem 2 punkter, så vi får linjestykket at kigge på i stedet for simpelthen bare linjen. Det gør vi ved at sætte en skæring mellem den ene kant her og så højden. Og så indtegner vi 2 linjestykker. Et enkelt linjestykke mellem de 2 punkter. Således. Og det er så det, som I nu kan se. Så vil jeg finde frem til navnet på den også. Ved at gøre, som vi gjorde før, ved at fjerne linjen. Og så har vi så det her linjestykke, som hedder K tilbage, som vi så viser navnet på der. Og den kan vi så omdøbe, hvis vi vil det. Omdøb til højde. Højde kalder vi det så. Den er så højden, og I kan så se, at summen og højden er lig med hinanden. Også når vi bevæger punktet. Og linjestykkerne, normalerne ændrer størrelse, men sammenhængen, summen forbliver ens. Og det var vel det, vi skulle bevise, eller vise. Mere eller noget. Og vi sammenligner summen med højden. Og så skulle vi så formulere en matematisk sætning ud for det her, hvor jeg så valgt at formulere denne sætning, som hedder summen af normalerne summen af afstanden af normalerne til et fælles punkt P i en ligesidet trekant er altid lig med højden. Så mange tak.